Hej sammen og velkommen til en ny video på min kanal. I dag der er det simpelthen den 22. januar, og det er lørdag. Jeg skal lige om lidt over hente min søster, fordi vi skal over til min far og spise brunch, fordi han lige har haft fødselsdag her i onsdags. Jeg vil egentlig tage ud og hente min søster nu, og så vil vi lige køre et eller andet sted hen og købe gave. Ja. Så jeg er der lige om 2 minutter. Okay, så begynder jeg at sko på. Yes, det er orden. Så har vi lige været i byen, og det gavekort, vi skulle ind og hente, det kunne vi ikke hente, fordi ja, de havde lukket. Så vi gik ind på nettet og bestilte det i stedet for. Så det var lidt latterligt. Men nu skal vi over til farmand, fordi at, han har fødselsdag jo. Hun er lige stået op. Dag! Halløj med jer. Tillykke med de 70. Ja, det er fandme halvvejs. Sammen, og velkommen tilbage. Nu er jeg lige kommet ud af bilen og skal til at køre hjem. Så vi ses, når jeg er kommet hjem. Ja. Hej sammen og velkommen tilbage. Nu er jeg kommet ind på mit værelse, efter jeg har set håndbold. Og Danmark, de vandt selvfølgelig over Kroatien. Så det er jo bare super dejligt. Det bliver en lang dag i morgen, og det er også derfor, at jeg vælger at gå i seng nu. Fordi at jeg skal op om sådan cirka 7 timer. Så jeg tænker, at jeg vil seng lige at have noget søvn. Og så ses vi igen i morgen. Hej sammen og velkommen tilbage. Nu er det blevet en søndag, og jeg er lige stået op. For om en times tid, der skal jeg være ude på BGI, og så skal jeg lige inden det ud og hente vores middagsmad. Så ja, jeg tænker bare, at I kan komme med og følge med i dagen her. Så ja, vi ses lige om lidt igen. Så har vi trænet i et par timer, og nu skal vi til at have noget frokost. Så det bliver skide godt. Men ja, nu vil jeg spise. Jeg har det hårdt, har jeg. Nå, piger, hvad der sker nu? Jamen, vi har frokost. Ja, og så bagefter så skal vi øve sådan, så hele opvisningen er kæmpe. Hele programmet? Ja. Ja. Så er vi i gang med lige at få noget food, og jeg har en masse. Ja, vi er bare det bedste gymnastikhold ever. 3, nu! Au! Tænk her. Så har vi lige fået kørt vores program igennem i sådan den sidste times tid, og nu sidder vi og har en pause og får noget at drikke og noget at spise. Så vi har stadig en halvanden time tilbage, og der skal vi også bare køre program igennem. Ikke lige meget? Jo. Jo. Hej sammen og velkommen tilbage. Nu er jeg altså kommet hjem og er ret smadret for at sige livet. Så ja, jeg tænker, at jeg vil lukke vloggen af stille og roligt. Og ja, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi du så med på videoen. Hvis du kunne lide videoen, så hop ned og smid et like. Hop ned og subscribe. Og ja, så gå da lige ind og følg min Instagram også. Den står også her på skærmen et eller andet sjovt sted. Men ellers har jeg ikke mere end at sige, at vi ses i min næste video. Ja, hej hej.